2018 DST. Sikken dag, dag, dag. Jeg kan mærke, at det kriller ned i min mave, og sommerfuglene flyver rundt som en sindssyg. Vi har de sidste 7 måneder arbejdet på et projekt, som var for ø Nymark Racing. Vi skal vise pressen den nye bil, de nye farver, de nye kører. Og mens sådan en ligger tungt herude på markerne, så er det svært at forestille sig, at lige om lidt, så går det helt løs. Det bliver vanvittigt at skal se de nye kører og hilse på dem. Få lov til at snakke med mekanikerne igen. Og ikke mindst se de nye farver på bilen. Race Hall har været så flink at lægge en lille hal til os, eller lægge en lille hal klar til at stoppe. Så bilen bliver bakket ind op i Race Hall, og så trækker vi simpelthen sløret af den derop og fremviser den for pressen. Det bliver spændende. DST.